Hej med jer. Jeg vil lige prøve at gennemgå, hvad jeg kigger efter, når jeg går på en foodwalk. Her har vi min kaffeø, og det ved jeg, det er en af dem, der driller rigtig meget rundt omkring. Så jeg vil lige give jer en hurtig guide på, hvad jeg egentlig går og kigger efter, når det er sådan. Jeg kigger selvfølgelig på helheden. Er kaffeøen lækker? Er den fyldt op? Er den ren? Er der pænt? Er der støvet? Er der bønner alle steder? Og det er der ikke her, så det er jo rigtig dejligt. Så starter jeg med at kigge ind i mælkekøleren. Jeg kigger på gummilisten. Er den ren? Er der skidt og snask hernede i? Bliver den gjort rent dagligt? Så kigger jeg i listen herinde. Sidder der gammel mælk og så videre. Jeg tager spildbakken ud her. Kigger i den. Er den ren? Jeg mærker under her for at se, om der sidder gammel mælkerester. Det har det med at samle sig hernede. Og jeg kigger på beslaget herinde, om der sidder rester fra gammel mælk. Det gør der heldigvis ikke. Så kigger jeg ind i lokalet her, på køleren, og ser, at det ser godt ud. Jeg kigger ned i sugerørene for at tjekke, at de ser fine og flotte ud. Så tjekker jeg selvfølgelig, at der er dato på mælken, at den er, som den skal være. Sådan der. Så kigger jeg kanten her. Er der skidt, snavs? Det samme med kanterne hernede. Og her foran er der skidt og snavs. Så kigger jeg på lågerne her. Er der beskidt hernede? Det er der, hvor det gerne samler sig. Og lige sådan her i kanterne rundt omkring kan du også godt finde på at samle sig. Så tager jeg grumsbeholderen ud. Kigger ind i maskinen. Jeg piller bryggeren ud herinde og kigger i den, om den er rengjort en gang om ugen. Kigger op ad siderne. Er der pænt og rent herinde? Og så kan jeg også finde på at tage den her ud. Lige tjekke, at den er ren. Og at der ikke sidder alt muligt skidt og snavs nedenunder den. Sådan der. Så åbner jeg lågerne. Og kigger ind under her. Er der rent? Er lågerne rene? Sidder der gammelt skidt hernede? Og der kan man selvfølgelig tage resten af også. Men sidder der alt muligt guf rundt i kanterne hernede? Så lukker jeg lige sammen igen. Og sætter grumsbeholderen i. Så kigger jeg selvfølgelig den her, mælkedelen, om den bliver rengjort. Jeg kigger skærmen, den ikke er fuldstændig fedtet, og der er snask i kanterne her. Kigger ovenpå, at der ikke er støv og bønner og så videre alle steder, at der er ren og pæn. Så åbner jeg op, kigger herind i kakaodelen. Er der snask hernede, eller ser det pænt og flot ud? Er kakaodelen ren? Det skal også rengøres dagligt. Ja. Og til sidst så kigger jeg altid lige på, om skraldespanden hernede er lågen ren. Er der snask og så videre ned af kanterne rundt omkring, og egentlig sådan helhedsindtrykket om alting er godt. Og så selvfølgelig klassikeren. Nedenunder maskinen her er der bønner og snask og snavs. Og det er der heldigvis ikke. Så det er det, jeg kigger efter.